Hej og velkommen til Word tekstbehandling. Jeg skal her vise jer, hvordan I indstiller tabulatorerne ved hjælp af linealen. Først skal vi sikre os, at linealen er synlig heroppe i toppen af dokumentet, og er den ikke det, så går vi op i fanebladet Vis og sætter et lille flueben ud for linealen. Som standard, når du åbner et nyt dokument i Word, er der ikke nogen tabulatorer. Herovre til venstre har vi tabulatorvælgeren. Når jeg klikker på den, får du flere valgmuligheder frem for, hvilke tabuleringer eller tabulatorer du vil arbejde med. Jeg vælger tabulering venstre. Det vil sige, at tal og tekst vil blive skrevet fra venstre mod højre. Og jeg sætter en tabulering ind her på 2. Jeg går simpelthen hen på min lineal, klikker en enkelt gang, går på keyboardet og bruger min tabuleringstast. Jeg går tilbage, vælger en ny tabulering. Denne gang vælger jeg en centreret. Den sætter jeg her på 7. Og jeg går op igen og vælger en ny tabulering. Den vil jeg godt have højrestillet. Så jeg går hen på lineal, klikker på det sted, hvor jeg gerne vil have min højre tabulering til at stå. Vi vælger en ny tabulering, og denne gang er det en decimal. Det vil sige, at tal vil centrere sig om kommaet. Og der sætter jeg en decimal tabulering her. Når jeg nu laver en retur eller en enter her, og en tabulering, så vil jeg kunne skrive her. Og igen. Det var lidt om venstre centrering, centreret, højre centreret og en decimal centrering. Tak for nu.